Hej. Når en ny vagt den starter, så vil din tablet se sådan her ud. Det vil altså sige om morgenen, når du møder ind ved garagen. Der vil stå pligt begyndte, eller du kan starte din pligt. Tidsrummet her vil være anderledes. Det skal du ikke tage højde for. Der vil stå 7:50 til klokken 19 til torsdag, og så til klokken 23 fredag og lørdag. Og så vil man kunne logge ind cirka 4-5 minutter før, at vagten reelt set starter. Og det du så bare gør, det er, at du trykker start kørsel. Og så viser den dig det her kort, som du skal køre efter. Og der skal den så gerne vise, at du er nede i garageanlægget, nede i Steg. Godt så. Når din vagt den så er oppe at køre, og du for eksempel ikke har noget at lave, så vil der stå vent på anmodning. Find et sikkert sted at vente, indtil nye køreanmodninger modtages. Og det vil altså sige, at her der skal du bare køre til Store Dame, ind til om bag ved Fanefjord Torv og parkere på gruspladsen. Hvis det er i hverdagen, og det er om lørdagen, så skal du bare køre til Blåvej Skole eller en af de parkeringspladser, som Vejdirektoratet har med deres toiletter. Der er du i øvrigt også, der skal du også bare køre hen de øvrige dage, hvis du føler, det giver mere mening. Vi har bare en aftale med Fanefjord Torv om, at vi i hvert fald kan holde der. Det vigtigste er bare, at du holder relativt centralt, og et sted, hvor at du så hurtigt som muligt kan komme hen til de andre. Starter du på en morgenvagt, så bliver du selvfølgelig bare holdende i garageanlægget i Stege, indtil at der er ture, der tikker ind. Og når en tur tikker ind, så lyder det således. Så skal vi se, om jeg kan få det til. Så skulle der gerne komme en tur på køretøjet nu her. Man kan i hvert fald se, at nu ændrede den teksten hernede i bunden, så der står begyndt at køre om 1 minut. Således, så kom der en ny vagt, altså en ny tur, du skal køre. Du kan enten bare lade tiden løbe ud her. Du er også meget velkommen til at trykke OK. Når der står kørt 3 minutter, så er det et udtryk for, at transporttiden, køretiden, hen til der, hvor du skal hen, at det er 3 minutter. Nu tjekker der endnu en tur ind, trykker vi også bare OK til. Du skal stadigvæk bare køre i de 3 minutter. Heroppe i toppen, der kan du se, at du skal køre til Fanefjordgade 2. Og for at finde ud af, hvornår du skal ankomme, så kan du trykke på de streger, der står heroppe i toppen ved siden af taleboblen. Herfra, der kan du se, hvem den næste aflevering er. Du kan også trykke på vis alle stop. Det er ikke altid, at den viser noget her. Vis alle stop. Og der kan du se, at vi skal køre til Fanefjordgade. Og vi skal være der klokken. Så kommer der en ny tur igen. Vi skal i stedet for køre til Lettenvej. Og der skal vi være klokken 13:52. Om 13 minutter. Hvis vi så klikker stop der. Så vil GPS'en vise dig, hvordan du kører derhen. Så den skal du sådan set bare følge. Hvis du er meget lokal, så kan GPS'en godt finde på nogle lidt sjove veje. Så hvis du føler dig meget overbevist om, at det er så smartere, at du kører lige den her vej frem for den vej, den præcist foreslår, så må du gerne udfordre den lidt. Det er sådan så, at der er altid sat den transporttid ind i systemet, som GPS'en den viser. Så er du den mindste smule i tvivl, så følg GPS'en. Det er altid sådan det sikre valg. Yes. Normalvis så skal du bare følge GPS'en, fordi at jeg er i Valby, som du kan se, så bliver jeg herfra nødt til at gøre det lidt anderledes. Så åbner jeg den nemlig op her. Når du ankommer til stoppestedet, så vil det se ud som den skærm, der kommer frem lige om lidt. Så nu overruler jeg lige første omtræk, så jeg trykker, at jeg er ankommet. Så vil der dukke den her skærm op. Så når du kommer hen til det stoppested, hvor du skal enten sætte en passager af, eller samle en passager op, så ser det sådan her ud. I det her tilfælde, så er det en passager, der skal sættes af.
er tingene røde, enten ved afslut aflevering eller det røde logo her omkring initialerne på passageren, så er det en aflevering. Er de grønne, så er det en opsamling. Så vi trykker afslut opsamling her, og så siger den igen, begynd at køre om 10 minutter. Så nu har vi lige lidt tid, før den næste tur er. I mellemtiden så kan jeg lige vise, at holder du et sted, hvor at du ikke har noget at lave, og at der kommer en passager, som siger, hej, har du mulighed for at samle mig op og køre mig herind til, så kan du trykke tilføje rytter. Så skal du tilføje et telefonnummer på passageren. Og så får du tilbudt alle de stoppesteder, som vi har inde i systemet. Der er desværre ikke noget kort, hvor du kan finde frem til der, hvor passageren skal hen. Så du skal bede passageren om at fortælle dig, hvad for et stoppested du skal hen til. Og så kan du køre derhen. Så kan du for eksempel sige, at du skal køre til Damsholte. Så kan du trykke det ind. Så vil systemet fortælle dig, om der er tid til at køre passageren. Det er jo ikke altid, at systemet har kapacitet til også at køre en ekstra tur, som den ikke har fået ind via bookingsystemet med app, eller at folk har booket på hjemmesiden. Og det vil du så få at vide sådan her, at der er noget, der går galt, så må du trykke OK og sige til passageren, at du kan desværre ikke komme med. Det du så kan gøre i stedet for, det er, at man kan gå helt tilbage her, gå ind tilbage på oversigten, se på, det tager lige lidt tid, vis alle stop, og så kan du se, hvem de næste passagerer, der skal køres er, og hvor de skal køres hen, på de stoppesteder, der står her. Og er der noget af det, der ligger i nærheden af den destination, som den oprindelige passager, som ikke havde booket, skal hen til, så kan du booke dem der. Alternativt, så kan du hjælpe dem med at komme på appen, eller du kan selv downloade Nærbus-appen, det er den, der hedder Movia Nærbus, og hvor der i app-logoet står Nærbus, så kan du booke via din egen profil. Fordi det koster ikke noget som passager at booke sig ind i systemet. Der booker du sådan set bare en plads ombord på bussen. Du betaler først for selve rejsen, når du kommer frem til bussen. Så derfor, om det er passageren, der booker en tur, eller om du som chauffør, der booker en tur, trods alt i dit navn, ændrer ikke noget. Vi kan bare, inden fra vores side af, vil vi kunne se, at det er dig, der har kørt en tur, hvis det ser ud som om, at du har været passager. Nå, nu viser den igen her, hvordan du kører frem til en passager. Du skal bare følge GPS'en, det er Google Maps. Jeg overruler igen, og den her knap er sådan set også meget god for dig at vide. Den, der hedder jeg er ankommet, fordi den kan bruges til at bestemme over GPS'en, så at sige. Så hvis du for eksempel kører forbi stoppestedet, fordi at du har god tid, og en passager spørger, om du lige kan køre lidt længere frem, og det kan du måske godt, så kan du i sidste ende sige, jeg er ankommet. Det fik jeg ikke lov til her, inden turen den blev samlet op. Og så kommer der en skærm op i bunden her, hvor der står, at er du sikker på, at du er det rigtige sted i forhold til GPS'en, og så kan du trykke, ja, det er jeg helt sikker på. Og så vil du kunne tjekke en passager ind, eller sende en passager af fra det stoppested. Lidt ekstra viden oppe på taleboblen, der vil du være i stand til herindefra at skrive direkte ind til os. Og der vil så komme en besked til mig og til nogle af mine kollegaer, som har adgang til det her. Jeg vil tilsvarende også kunne skrive en besked direkte til dig. Så hvis der er et eller andet, du oplever derude, så kan du sende det direkte ind til os. Derudover så er det godt at vide, at passagererne de kan booke en Nærbus specialbillet igennem Rejsebillet-appen. Den koster 12 kroner, fordi at man ikke kan rejse med basiskort eller rejsekort-appen. Derfor har vi lavet den her 12 kroners billet, som både er til voksne og til børn for hele Nærbus-området. Det vil altså sige, at rejser man inden for Nærbus-geografien, altså den, der er hernede, det er så godt nok ikke lige
markeret, men den du vil kunne se på din tablet, så dækker den her nærbusbillet til 12 kroner. Skal man rejse ud af området, det kunne altså for eksempel være ind til Stege eller til Vordingborg, så dækker den her nærbusbillet ikke længere. Så anbefaler vi, at man køber en zonebillet til hele rejsen. Så skal man for eksempel ned fra Hårbølle Havn og ind til Stege, så køb en 2-zoners billet fra starten af. Det kan du altså enten gøre via den her rejsebillet-app og købe en 2-zoners billet. Alternativt så kan du købe den kontant hos dig som chauffør i jeres kontantbetalingsenhed, som I har fået udleveret. Og som du også bruger i almindelig rutebus. Skal man ind til Vordingborg, så er det en 4-zoners. Skal man længere end det, så skal man selv ind og tjekke, om det smarte er at købe en zonebillet hele vejen, altså op til de 8 zoner, man kan købe, eller om man i stedet skal købe en nærbusbillet, rejse frem til 664 eller 660R, og så tjekke ind med rejsekort-appen derfra, eller basiskort, og så tage den resterende del af rejsen på den vis. Tilsvarende, når man kommer udefra, så kommer man og har købt en zonebillet, som også dækker det antal zoner, som man kører ind i med nærbussen, så har man en gyldig billet den vej igennem.